Goddag! Hej, velkommen til. Tak skal du have. Hvad er det, vi skal se i dag? I skal se noget en mand, der snitter i noget træ, og så hurtigt skulle der komme noget. Det hedder speed carving. Jeg har svært ved at vurdere, hvad dommernes reaktion er på det, jeg skal lave. Fordi det, jeg skal lave, er jo ikke, det er ikke noget, man normalt optræder med og underholder folk med. Vi er klar. Vi er klar heroppe. Vi er så klar. Er I klar? Ja! Den danser. Ej, den danser. Den danser. Den flytter sig. Den må ikke flytte ind i hans ben. Du så ikke, hvor tæt du var på at mangle en fod. Du så ikke, hvor tæt du var på at mangle en fod. Den bevægede sig jo hen den over scenen. Den imod dig i showet. Det gik helt amok. Ja. Nej, den kørte hen til dig først. Vi er da glad for, at Nick sagde i gulvet samtidig med. Søren, jeg synes, at det var rigtig fedt tænkt. Jeg synes, det er dejligt, at du kommer med noget nyt til os. Og jeg synes, at det var en sindssygt fed... Jeg er virkelig glad for, at du har dine ben og alt. Men jeg synes, at det var den perfekte afslutning. Ja. Hvad siger til det? Jeg synes, vi skal, stemme lidt. Ja, vi skal. Du får et vidunderligt ja fra mig. Tak. Du får også et ja fra mig. Tak skal du have. Jeg er sikker på, at sådan som du har overrasket os lige nu, der har du sikkert 7.000 andre fantastiske idéer i ærmet. Så det bliver selvfølgelig et ja fra mig. Vi bliver nødt til at se noget mere.